Hej og velkommen ombord på Lame Expressen. Håber I får en god rejse. For helvede! Hvad foregår der for helvede? Er der nogen af jer, som ikke bruger kode Tonse? Brug kode QUIT i itemshoppen. Hvad laver du, mand? Gud bevarer Danmark. Det er alt for tidligt, det her måde. Jo, allesammen. Velkommen til den her YouTube-video. I dag, der... Wow, jeg har lige været i bad, så jeg er lige kommet ud af bad. Men i dag, der skal jeg selvfølgelig en dag i mit liv som en flamespiller. I dag skal jeg faktisk noget helt spændende. Inden en faktisk kun at sidde. Tit, der sidder faktisk bare her på min gaming setup og egentlig bare spiller, arbejder, laver mails, møder, filmer videoer osv. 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 Men i dag der skal jeg faktisk til København med Rasmus Nie. Jeg bor i Aalborg lige nu, men vi skal til København. Vi skal flyve faktisk lige om skal flyve om et times tid. Vi skal flyve klokken 9, står der. Men jeg skal gå herfra klokken halv, fordi jeg skal gå sådan en halv time. Så jeg skal over mod København, vi skal over filme en hel masse. Så I kommer til selvfølgelig en lidt mere spændende dag som flamespiller, så kan I komme lidt mere om bag kontoret. Nu ved jeg, I har set bootcampen, men denne gang så tænker jeg, at vi kommer lige lidt bagom der, hvor kontoret, hvor vi for eksempel Polly sidder, og hvor de arbejder om bagved. Måske kan vi også se lidt mere af flameskontoret, for det er ikke kun, det er lidt af et større kontor. Det er jo, jeg ved ikke, dem der har lavet Hitman, det er dem der ejer hele det der flameskontor, så det er det. Men følg med. Jeg faktisk også sige, vi lidt flytterud har hjemme her, fordi at jeg nemlig allerede fra den 1. november flytter tilbage til Fyn. Jeg skal ikke bo op i Aalborg alligevel. Jeg skulle faktisk have gået i skole, men jeg valgte sgu at droppe ud, fordi det er ikke mig. Jeg er gået fuldtid igen. Jeg har været der de sidste 2 år, men jeg er fuldtid igen på Fortnite, YouTube. Det hele, så smid lige like, hvis der jeg skal lave en flyttevlog her inden længe igen, fordi jeg skal til at flytte igen, og så måske så kommer der en ny lejlighedstur, for den nye lejlighed jeg får, den er virkelig, virkelig, virkelig fed, og det glæder jeg mig vold meget til. Men lad os komme i gang, jeg skal til at børste tænder nu. Ja, det skal man jo gøre, fordi jeg har bøjle på. Jeg ved heller ikke, hvad fanden der sker med min ungdomshud i dag, men jeg har bumset over det hele. Og vi skal også have sat hår, så lad os gøre det hurtigt. Jeg ved ikke, hvad der er. Jeg har altid hørt lidt musik. Så det er bare en dog. Det er en morgendans. Jeg skal faktisk til at have min bøjle af snart efter 4 eller 5 år, skal jeg til at have min bøjle af. Det der er her lækker. Det er omkring i januar, jeg skal have min bøjle af. Jeg glæder mig fucking meget. Slukker lyset på, når det er mørkt. Jeg skal vise jer mit meget, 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 meget... mit køleskab. Jeg har jo ingenting nærmest, altså jeg har en jordbærmarmelade, en ost tilbage. Mayo, vin, en gang vand, sådan noget mango dressing. Min morgenmad, fokuser. Sådan. Og så har vi lidt oksekød til i aften måske, skinke og æg. Men det har jeg synes det er overskud til at lave lige nu. Og faktisk. Jeg bruger faktisk ikke min telefon til at vlogge i dag. Det er faktisk Albinas tripod og kamera, som jeg bruger i dag. Så skud til Albi for, at jeg lige må låne det til at vlogge i dag. Skud. Lad os komme ud. Vi skal til at ud af værk. Nej, det skal vi ikke engang være klokken. Lad mig lige tjekke. Klokken er 17 år. Jo, jeg skal faktisk til at ud af, så opdatering lige om lidt. Mm-hmm.
står den bare tidligt op herinde. Men I skal ikke se for meget herfra, fordi så ved I faktisk, hvor jeg bor. Vi skal ned på vej til busstationen. Der er cirka 20 minutters gågang. Lille ben her, der skal gå. Og så skal vi faktisk med bussen over til, hvad hedder det, lufthavnen. Så ja, lad os se. Har jeg husket mundbind? Ja, det har jeg. Jeg husker det. Yes, jeg har det. Vi har det. Vi kører. Vi går. Vi er gående. Vi er gående. Vi er gående. Vi er gående. Det smager seriøst dårligt om morgenen. Specielt når man lige har børstet tænder, mand. Fjerde sal. Jeg skal synes, jeg er kommet til København nu. Og nu skal jeg bare op til kontoret. Helt derop, mand. Jeg tror ikke, I har set det her. Men det her, ikke? Det er det vi kalder hos Flames. Kældertrapperne. Der er seriøst 4 millioner kilometer deroppe, altså. Det er fjerde sal. Så hvis der er nogen fra Flames, der ser det, ikke? Så skal vi altså have kontoret længere nede. Fordi jeg dør hver gang jeg skal hoppe af. Jeg ser om Mie han er heroppe på et tidspunkt. Han kommer også. Lige om lidt ved jeg, at jeg skal filme noget først. I kan også høre det allerede. Jeg er i dårlig form. Så er jeg kommet til Flames bootcamp. Det ser meget anderledes ud end sidst, da vi var til bootcamp. De har rykket rundt på det hele. Jeg ved ikke, om I kan huske det fra bootcamp-vloggen. Så der er en hel masse racerstol her. Det, som I kender, men det er blevet så rykket rundt. Måske nogle af jer, der går til undervisningen, men det plejer så at være et langt bord. Men de har gjort det lidt større, men det ligner, der er lidt flere computer. Og så er det her mig og Nie, vi skal sidde. Og det er faktisk her, de producerer noget Red Bull LOL og sådan noget. Så har vi Mihav her. Red Bull Solo Queue, eller hvad? Red Bull Solo Queue. Er det ikke færdigt? Jeg synes, jeg så en vinder. Vi har tredje kval her på søndag. Ja. Så har vi to kvals til. Og så har vi en finale i slutningen af november. Ah. Shit. Nå, men vi skal lave noget af hemmeligt. Men det er det, så kan I lige se, der er lige kommet lidt opdatering op ved kontoret. A.k.a. bootcamp-stedet. Hej Rasmus! Hvad så lige? Vi er klar. Jamen Rasmus, lad mig lige se dit... okay, lækkerheden set op nu. Ja. 60%. Hvor er det fra? Det er fra Razer. Okay, mig og Nie, vi skal til at filme. Så det bliver good. Så det bliver good. Og der er ikke black bars her. Nie, det der ligner altså ikke helt normal Fortnite, vi skal spille. Det er mest scuffed vlog. Det er jo helt væk. Hvad? Det skulle være en god vlog. Det bliver good. Med flyet her. Ej, det gør sig snart ondt, Nie. Kom nu! Nyde, for viewersne kan nyde. Ja. Der er nogen nede ved busken. Der er nogen dernede. Ja. Ses, nej og Nie lige har vundet. Jeg klæder i ansigtet, og det gør fucking ondt. Du har ikke vundet jo. Hva? Du har ikke vundet. Du sidder og siger, at du har vundet. Ja, jeg er ansket af gænget. Ja. Jeg 11 kom. Klemmer i hovedet. Og du har... Ja, du har 11. Jeg har... 10. Men jeg vandt. Ja, du vandt. Jeg vandt. Men, ej. Næsten uafgjort. Det klemmer den af nu, se om der er mærker. Mærket for livet. Den i håret, den gør ekstra ondt. Ej. Det er jo helt rødt. Det gør ondt. Prøv at kigge. Ej. Der er helt mærker jo. Vi skal lige kigge. Ej, det er jo helt væk. Ej, det er den dummeste idé, vi nogensinde har gjort. Vi har fået 20 minutter. Du har bare ødelagt hele munden. Jeg ødelagt hele læb. Men man. Fantastisk video, vi vinder gamet det hele. Tusind tak for at du med. Husk at tjekke Tons ud, han har lavet en blog herfra. Og så husk at bruge kode Quitty Item Shoppen. Hæft en flot fyr, var ni. Det er altså, der er jordbærs arme, ikke? Rasmus, sni! Jeg har en flot arm. Det er fang, den der på vlog. Skal lige over tage den. Hvad var det? Jeg troede, det var lyset. Ej, hvor den klam. Kan du gå lidt til dig på den der? Brønd.
Nej, det tør jeg sgu ikke. Så er jeg færdig ved Copenhagen Flames kontoret. Vi har filmet en hel masse videoer, I kan glæde jer til. Der kommer blandt andet en konkurrence, hvor I kan vinde noget, men det kan jeg så ikke sige noget lige nu. Og så tænker jeg, tonset, fuck, er det sådan en nice mundbind, du har på? Ja, ja, vi har lige fået sådan en custom made, hvad hedder det nu, face mask til busser og sådan noget. Jo, selvfølgelig, fordi man skal tage med busser med Copenhagen Flames. Hvad synes I? Ser den ikke nice ud? Jeg synes, den ser vold nice ud. I må lige, se, på et tidspunkt, så kommer de ud, hvor I kan købe den fra Flames. Jeg ved ikke, hvornår. Jeg fik bare en lige nu, så det er vold nice. Let's go. Så er jeg så kommet hjem til lejlighed igen. Tusind tak for at jeg sidder med i den her lille en dag i mit liv som Flames Fortnite-spiller. Det er altså ikke kun gaming, at vi spiller i Fortnite eller hos Flames. Det er altså også alt muligt andet ting, vi skal lave ved siden af, på grund af, at der er reklame og så videre og så videre. Men nu er klokken hvad? Ved 15, tror jeg. Så nu er det tid til at game lidt, tænker jeg. I hvert fald, men med det, så vil jeg altså slutte vloggen af. Tusind tak for, at I har set med. Husk at like, subscribe, husk at bruge kode Tonse. Vi ses. Brug kode Tonse i dit items job. Ja, ja, ja. Skid, skid, ey, ey.